Yes, jamen jeg har så fornøjelsen at køre videre her efter Thomas. Og det vi har på programmet nu, det er med fokus på Defender for Business, altså den her nye udgave af Microsoft Defender, som blev annonceret under Ignite sidste år. Den har været i preview nu nogle måneder og står faktisk til at gå i GA, så vidt jeg kunne se på det seneste her fra marts måned. Den kører stadigvæk i noget preview, som man faktisk public kan signe op til. Der er nogle links og så videre, sidste slide deck for dem af jer, der måske har lyst til at kaste jer ud i det her. Jeg tager udgangspunkt i noget slide deck og så videre her fra Microsoft, og de fokuserer selvfølgelig også lidt på man kan sige, de threats, vi ser derude, og hvor vi ligesom kan få de her produkter til at gå ind og hjælpe. Og det synes jeg egentlig, at Thomas har dækket rimelig godt her den sidste time til halvanden. Så det vil jeg ikke rigtig fokusere på i det her slide deck, men i stedet for gå direkte videre i forhold til Microsoft Defender for Business. Det, der har været et mål fra Microsofts side omkring Defender for Business, det er egentlig, at det er jo vores endpoint security produkt, og man kan sige, at det er jo egentlig for dem af jer, der allerede måske har stiftet bekendtskab med Defender for Endpoint Security. Det er jo egentlig det produkt, som bliver stillet til rådighed i en mindre skala, så at sige, til det, de kalder small medium business. Det er et produkt, som fra Microsofts side, hvor der er fokus på, at det skal være nemt at deploye det her, således at man bliver guidet igennem som kunde, IT-afdeling osv., med nogle default policies, således at man egentlig har et fornuftigt sikkerhedsniveau, når man går ind og aktiverer det her fra starten af. Og de vil gerne stille de ting til rådighed, som jo har været med i Defender for Endpoint-pakken, for egentlig, altså enten kunne vi købe det i MDE plan 1 eller plan 2, eller også så har det været en del af vores E5-pakker, hvor vi har fået Defender for Endpoint Protection med. Så det er egentlig langt hen ad vejen de samme services og det samme produkt, som man nu får stillet til rådighed for kunder ned til og med 300 brugere. Og med 300 brugere menes der jo, at det stilles til rådighed i vores business premium pakke, som jo sælges til det her small medium segment, hvor vi maks kan have op til 300 aktive licenser på antennen. Og det er derfor, de siger op til 300 brugere. Microsoft Defender for Business bliver tilgængelig i forskellige skuer. Det bliver en integreret del af Microsoft Business Premium-pakken fremadrettet. Men vil også være tilgængelig som separat sku, som bare hedder Microsoft Defender Business. Som, hvad kan man sige, ud fra de priser, Microsoft har annonceret, ligger på i hvert fald amerikanske priser end $3 for per Defender for Business sku. Og det vil være sammenlignet med hver andet antivirusprodukt eller endpoint security produkt, vi går ud og finder ud på markedet, og så have den her Defender for Business sku, vi kan deploye på vores endpoints derude. Men for dem er det allerede kører noget Microsoft 365 Business, måske noget standard eller allerede premium pakken. Jamen der får vi jo stillet de her til rådighed, så dem der kører med premium, der kommer den her service automatisk med. Og lige nu hedder den marts måned, var vist det seneste jeg så, at der begynder vi stille og rolig udrulning, hvis ellers planerne holder. Noget af det, vi får med, er meget af det, vi kender fra Defender for Endpoint. Så vi får nogle services omkring threat og vulnerability management. Vi får hele attack surface reduction, hvor vi kan låse ned, og vi kan blokere på de rigtige niveauer, kan man sige. Vi får hele den aktive del, hvor den snakker med skyen, og man kan sige, den machine learning Microsoft jo har omkring web, network protection og hele den her response del i forhold til, at vi kan sætte alarmer op, vi skal agere på. Alt det bliver gjort tilgængeligt i Security Center i Office 365, hvor vi ligesom kan arbejde med det. Og det betyder også, at vi får nogle mulighed for at kunne gå ind og lave auto-investigation, og vi kan lave noget remediation på de alarmer osv., der kommer herinde.
nøjagtigt som vi kender det fra Defender for Endpoint, fordi jeg der måske har arbejdet med det. Den store forskel i forhold til, hvad den store Defender for Endpoint og business indhold, det kommer jeg til lidt senere, for der er nogle enkelte forskelle på, hvordan overledes det her det er skruet sammen fra Microsofts side. Vi løber lidt af noget af det her igennem i primært på slide deck, og skulle der være nogle spørgsmål til det undervejs, så skyd endelig ind. Vi har tid til at løbe det igennem på den måde. Jeg har bedt Microsoft om nogle preview adgange og så videre, men dem vi har fået, de virker desværre ikke rigtigt, så vi havde planer om at vise noget af det her, men kan desværre ikke vise det. Hvad kan man sige, aktivt på demoniveau på nuværende tidspunkt, men det kan være, at vi kan tage det op på en senere session på Labor. Som jeg nævnte før, jamen, så bliver det gjort tilgængeligt i Security Center, det vil sige, når vi går ind i Security Center i dag, jamen, så har vi faktisk allerede mulighed for at kigge på noget Threat Vulnerability Dashboards osv. Det bliver nu samlet op med data fra alle vores endpoint, som kører Business for Defender ud på maskinerne. Defender for Business er tilgængelig på, man kan sige, alle de klienttyper, som vi også har Defender for Endpoints tilgængelig på. Så det er målt den tilgængelig på Windows-maskiner, Mac-maskiner, Linux-maskiner. Og så er der, hvad kan man sige, lidt en variant af det. Man kan sige, fra Microsofts side er det tilgængeligt til Android og iOS, men man kan sige tilgængeligt i den forstand, hvormed det kan integrere i det iOS, vi har på de tablets og telefoner, som kører Android og iOS. Men ellers, det her dashboard vil vise real-time, hvad de endpoints finder derude, om vi har nogle endpoints, hvor vi har alarmer osv. på. Og så på baggrund af det, jamen, så kan man jo lave sine implementation tasks i forhold til, hvad der skal gøres ved det derude. Vi vil hele tiden som, hvad kan man sige, admin have et fuldt overblik over, hvad der bliver kørt ud, om der er måske tredjeparts software, som ikke er fuldt up-to-date og sådan ting. Det vil den også vise her ind under. Derudover, jamen, så kan vi lave regler med, hvad det er, vi ønsker at blokere. Mange af de regler, der ligger herinde, vil, man kan sige, vil som udgangspunkt default være baseret på nogle default policies. I højere grad end hvad vi kender fra Defender Endpoint-produktet. Fordi Microsofts mål er, at det skal være meget, meget nemt at komme i gang med det her, når vi snakker business for Defender, eller Defender for Business. Så der er nogle policies, der gør, at det er nærmest til klik, og så kører vi med de standard policies, der egentlig ligger herinde. Man kan sige, det er baseret på best practice, som Microsoft ligesom lægger op til, og så kan vi ellers, hvis vi ønsker at skrue på tingene, gå ind i de policies, der ligger herinde, og ønsker at blokere specielle executables, eller websites, eller scripts osv. Og så skrue de parametre, så det passer til vores egen organisation, kan man sige. Nævnt tidligere, jamen, så er det bundet op på, man kan sige, de services, som ligger i Microsofts skyen, i forhold til, hvad den intelligensprodukt, den egentlig skal have. Og det er det fra Microsofts side, der gør, at eller der ligesom er pakket ind i vores Defender for Endpoint i dag, og det bliver stillet til rådighed i det samme produkt her. Vi kan hele tiden følge de incidents og så videre, der kommer fra klienterne, om det er suspicious network traffic, eller om det er noget installation af nogle produkter, eller et eller andet, der sker ude på vores enheder. Så kan vi følge det ind i vores Detection Response Center ind under incidents på security-portalen. Og egentlig løbende følge med i, hvad der sker. Vi har også mulighed for ud fra det at begynde at grave os ned i det. Og dem af jer, der har siddet og arbejdet med de her produkter i enten endpoint-varianten, eller måske hvis man har kigget på nogle af de andre sikkerhedsprodukter, som for eksempel Sentinel. Jamen, I kender jo til allerede nu, at når vi har nogle incidents osv., vi kan arbejde med, jamen, så kan vi bore os ned i dem. Og begynde at finde ud af, jamen, hvad har vi kommunikeret med, er der alarmer eller andet, der ligner det her. Og på baggrund af det, er det jo nogle fantastiske værktøjer, der bliver stillet til rådighed nu i Security Center til det segment, som kører
man kan sige, businessprodukterne til en yderst overskuelig pris, må vi sige. Det er ret interessant, vil jeg mene. Microsoft har gjort det nemt at onboard. Har vi maskiner og så videre i Intune allerede, eller HyperJoint, jamen, så kan vi forholdsvis nemt egentlig deploye pakkerne til den vej igennem. Vi har også mulighed for at køre, hvad kan man sige, download nogle onboarding scripts, og så køre executables på maskinerne derude, og så egentlig onboard maskiner one by one. Men det er klart, det er noget nemmere for os, hvis vi har maskinerne inde i Intune, og egentlig få dem og gjort pakkerne klar, og så deployer det den vej igennem. Vi har også mulighed for at trække pakker ud, og deployer det ved hjælp af GPO'er, hvis man ønsker at gøre det den vej rundt. Og ellers det, der er fra Microsofts side, det er jo, at det skal være tilgængeligt på mere eller mindre alle platform, at vi ligesom kan bruge det her produkt, og at vi egentlig kan samle det hele i Security Center. Hvis vi kigger lidt på forskellen i forhold til Defender for Business og Defender for Endpoint, enten Plan 1 og Plan 2. Plan 1 er den, der enten kan købe separat og er med i M365E3-pakken, og omvendt Plan 2 er jo den, vi har med i E5-pakken. E5, der har vi jo, man kan sige, den fulde beskyttelse og alle de avancerede services for Microsoft. Men der, hvor det skiller sig ud, det er, at jamen, E5 har vi egentlig nogle threat hunting muligheder, og vi har mulighed for, hvis vi sidder med nogle cases derinde, og eskalerer dem direkte til de her threat experts fra portalen, hvor Microsoft egentlig har teams siden, der kan samle de her alarmer op og hjælpe os med at analysere de data, der bliver samlet op. De to punkter er ikke tilgængelige med Defender for Business, men ellers får vi faktisk alle andre services med. Så man kan sige, hvis man ser direkte på Defender for Business, og hvad det egentlig er tilgængeligt i Defender Endpoint Plan 1-pakken i dag, jamen så får vi faktisk nogle flere services med i Defender for Business, fordi at fokus har egentlig været at læne sig meget mere op af Endpoint Plan 2-pakken, og gøre de her services tilgængelige som en del af Defender for Business. Derudover så har Microsoft også gjort tilgængelige, at der er integration til Microsoft 365 Lighthouse. Og de af jer, som er konsulenthus eller partner, jamen I har måske allerede kigget lidt eller stiftet bekendtskab med Lighthouse. Og for dem af jer, der ikke lige kender Lighthouse, jamen så er Lighthouse egentlig, hvad kan man sige, et dashboards overvågningsværktøj, så at sige, for Microsoft, som er stillet til rådighed for partnere og MSP'er, hvor man kan samle flere kunder, altså kunders tenants, ind i portalen, så man har et overblik over, hvad det foregår derude. Og dermed har man også, hvis kunderne de kører Defender for Business, et overblik over, hvad det kommer ind af alarmer fra Defender for Business hos de forskellige kunder undervejs. Og det er forskellen også i forhold til Defender for Endpoint. Men det er lige så meget, fordi at Defender for Business og hele det der business-segment er jo ofte, hvad kan man sige, målrettet på en anden måde end nogle andre kunder i forhold til måske at kan lave noget MSP-samling af de her data af de her kunder. Så det er meget, meget interessant, det egentlig følger med i pakken, kan man sige. Jeg vil ikke gå i dybden med alle de enkelte punkter her. Men de er med i slide-dækket for reference overblik, og som Ronny nævnte, så gør vi hele det her slide-dæk og så videre, det gør vi fuldt tilgængeligt efterfølgende. For dem af, som har lyst til at komme i gang med det her, jamen, der er der stadigvæk åben for, at man kan sign up for den her preview. Den ligger derinde. Er man partner, kan man signe op som partner, og derfor med får man en link, hvor man kan aktivere det på flere tenants. Sidder man som kunde og har lyst til at prøve det her, jamen, så har man mulighed for at gå ind og signe op som kunde og som enkelt tenant og få det aktiveret. Det, vi skal være opmærksom på i forhold til det her, det er, hvis det bliver aktiveret en tenant, hvor det i forvejen kører noget Defender for Endpoint, så får du egentlig ikke den funktionalitet, som ligger i et business, fordi at Microsoft ser de skuer, der hedder Defender for Endpoint, som højere skuer, og derfor læner man sig op af, at det er de services, der er til rådighed. Så hvis I virkelig vil prøve det her af, så skal det være en tenant, der kører noget business i forvejen, og ikke nogen af de her enterprise skuer. Alternativt er man nødt til at lave en demo eller en lab tenant, hvor man kan
arbejde lidt med de her teknologier. Men det var primært, hvad jeg havde sådan overview-mæssigt i forhold til Defender for Business, da vi jo ikke helt kan gå i dybden med noget demo. Det må vi have til gode til en anden gang, en anden session, hvor vi nok skal have det på programmet, så vi lige prøver at gå lidt mere i dybden med det.